i starten af 82, så skulle der være en motorcykeludstilling ude i Bella Center, også på det tidspunkt. Og jeg skulle have min motorcykel derud. Fik så en anden mand, fordi jeg også havde købt noget Nimbus af ham. En ringbind med nogle brosyrer i, og nogle gamle fakturer fra en forhandler, der hed Drejer. Og så sad jeg og tænkte på de der forhandlerfakturer, man sad og kiggede på dem, så jamen, man kunne få renoveret en motor for 38 kroner eller noget i den stil. Og så tænkte jeg, det ville da være sjovt at gemme dem, og brosyrerne var også sjovt. Og så fik jeg snakket med nogle andre, jamen de havde også nogle brosyrer. Og så når man så har samlergenet i sig, som fra barns benen af, jamen så vil man have mere, man vil have mere. Og hvis man hører, om der er noget det over til salg, og man ikke har, så må vi overbyde op og se, om vi kan få det ind i samlingen også. Og det er jo så med til, at jeg har den største privatsamling. Motorcykler, Nelfisk-støvsuger, plakater, reklamer, hvad som helst, der har med fabrikken Fisker og Nielsen at gøre, har interesse for Per Allerslev. Først og fremmest står den legendariske Nimbus-motorcykel. Mød ham på DK4.